Hej skat. Ja? Er det det? Hvad skal jeg? Kom. Ja, så skal vi købe en hjelm til dig også, ikke også? Mhm. Ej far, Ja? kan du huske dengang jeg faldt med en cykelhjelm på jorden? Nej, det kan jeg ikke huske. Har du faldet med din cykelhjelm på jorden? Ja, det kom. Har du det? Gjorde du det? Kommer du? Så skal vi vist lige have sat den sadel op. Du vokser så meget, siden vi købte cyklen.